It's absolutely fantastic tournament. It's so well organised and there's a good variety of teams from all over Europe. Es gefällt uns sehr gut hier, das Turnier. Wir sind ja schon seit einigen Jahren immer dabei und das ist auf einem sehr hohen Level. I love coming to the Mahana Cup. The people are so friendly, the fixtures are well ran, it's always on schedule, so we love coming here. Ja, vores turnering er jo en international fodboldturnering med rigtig mange lande, er 14 nationer og rigtig mange deltagere. Vi er faktisk 9.500 deltagere, og der spilles jo i 5, 8 og 11 mands, så der er mulighed for alle at deltage. It's very competitive. Different teams from different countries have different styles, so I think it's beneficial again to play against those different teams because every game is a different problem. But it's a challenge we face. So we are here with 44 kids, four teams. They are 12 and 13, and it's our first trip to Nordhallen Cup. And we have a good time here. The food is good. We live in a good place. It's been a good tournament for us. This is the third time when I'm here, so every year new emotions. Every game you should try to do your best. The main thing is not just a result, but and social things, so it's like good days for everybody who is involved here. Jeg anbefaler det til rigtig mange andre hold, det her stævne. Det, jeg synes, det er fantastisk. Så med alt det, som der er blevet skabt her. Det er sehr interessant, wie auch andere Mannschaften spielen. Sie haben eine andere Spielkultur hier in Dänemark. Deutlich körperbetonter, unglaublichen Einsatz bis zum Ende. Eine ganz tolle Siegermentalität, die wir hier kennenlernen. Und unsere Spieler müssen sich an dieses Niveau erst gewöhnen und nehmen sicherlich sehr viel mit nach Tornisch. Det er sjovt, fordi de har nogle andre måder at spille på. Og man får noget anderledes modstand. Everything right from the first email, when you're looking to take a team in, they help you right the way through. You don't have to think about how you're going to get to games, which pitch you're on. Everything is catered for and you're looked after. It's superb. Jeg kan godt lide det, fordi at man spiller fodbold, og det kan jeg godt lide. Og så kan jeg også godt lide, at man hygger sig meget med at sove her og sådan noget. Og jeg er meget tilfreds. Jeg synes, det har været en god turnering. Vi har spillet 1900 fodboldkampe, og det er gået fint. Ja, vi vil køre på de næste mange år også. Vi synes, det er en god turnering, så, og så længe folk har lyst til at komme, så kører vi også på.